Patrick. Det er ikke helt slut endnu. Hvad fanden i helvede sker der nu? Jeg er på vej ud af hotellet, så hvad foregår der her? Hvis I skulle være i tvivl, så er det sådan, at jeg følger med i alt, hvad der foregår på mit hotel. Der fryser jeg lidt hurtigt i mine tanker og kan ikke helt finde ud af, hvad der skal til at ske nu. Er der en her, der har lyst til at give sin plads væk til Patrick? Hvad er det for en latterlig måde at spørge på? Det er der jo ikke nogen, der har.